Nå, så skulle jeg lige også prøve at videoblogge. Sara havde fortalt mig, at det var ret sjovt. Så nu prøver jeg. Jeg bliver nødt til at snakke om i går. Topmodel. Nej. Hold kæft, et hårdt emne. Racisme. Ja. Det er også rigtig hårdt for Natasha. Jeg har set, hvor mange grove kommentarer, hun har fået efter det her indslag. Og det er selvfølgelig nogle rigtig uheldige kommentarer, hun kommer med, og racisme hverken skal eller kan tolereres, i hvert fald ikke fra min point of view. Men jeg synes ikke, at man lige skal tage højde for, at Natasha, hun er 16 år. Og nogle gange kommer man til at sige nogle dumme ting, og det kommer ikke ud lige, som man mener det. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg synes, at det er rigtig åndssvagt, hun sagde de ting, hun gjorde. Men vær sød mod hende, vær sød mod hende. I bund og grund er hun en sød pige. Og så må jeg jo også lige, nu vi er ved det der topmodel. Hørte I min kommentar på næste afsnit? Natasha, din lille bip. Jeg tager den allerede tilbage nu. Undskyld, Natasha. Undskyld. Det er meget lavt af mig at stå og bruge sådan nogle ord, og jeg mener det ikke, og vi ved godt alle sammen, du ikke er. Det er som jeg sagde. Undskyld. Nå, det var alt for min videoblogging lige nu. Vi ses senere.